Clap for yourself!
ses en anden gang. Yep, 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 yep. Mikkel! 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 Lad op hovedet! Mikkel, hold op, jeg står tisker! Mikkel! Tak skal du have! Han tisser! Dronning Louises Bro, I smukke! En hånd til jer! Lad mig høre jer! Kom godt og sikkert ud i natten! Tusind tak for 9 dage med musik fra hele verden! Der er efterfest nede på Global! Med og nær alene! Her på Dronning Louise Bro er vi færdige! Tusind tak til alle de musikere, hele den crew, og dem, der får det her til at rykke. Og allermest tak til jer, publikum! Pas på ikke anden, når I går på broen. Så er det roligt. Gå ud og hygge jer. Giv den gas. Natten er op. Sommeren er varm, og I er smukke. Tak for i aften. Vi ses næste år til Imagelsfestivalen! Er den er ung!